er noget med, at din evne, det vil kunne debattere krigen i Irak. Jamen, det er fordi, jeg har tænkt mig at gå ind og snakke med ham der lige er død. Hvad var det, Saddam Husseins fætter og søster. Fordi så kunne vi snakke ligesom om det. Fordi det er dem, der ligesom står på olie. Og så kunne vi ligesom snakke om, med min viden, med min autistviden, at jeg bare er så cool som jeg er. Så kunne jeg lige snakke med dem, og så kunne de lige sige et eller andet tal, for jeg kan jo godt iraksk. Så kunne de lige sige et eller andet tal, og så kunne jeg fortælle et eller andet om det, og så ville de blive glade, og så kunne vi blive venner alle sammen. Det lyder alle sammen meget lovende. Det er en krydret i det. Ja, jeg ved det godt. Vi kunne øve os nu. Ja. Du kunne sige et tal, og så kan jeg give respons på min autistisk supermåde. Ja. 7. Jeg sagde, jamen de kalder mig ikke alt for mere, for det er god til tal, vel? Du bad med tal. Jamen, jeg mener jo ligesom bogstav, ikke? Nogle B. B, som den bulimiske syge, som det var alle fik, på grund af krigen. På grund af, der var så mange, der døde, at de bare lå rådnet. Så kom der sådan en syge, der blev det kaldt den bulimiske syge. Ja. C. C, det var den syriske med C, fordi der er Syrien, og så er der Syrien med C, eller Cypern, ikke også? Lige ved siden af hinanden. Så kan man ligesom sige, de kom løbende alle sammen, ikke også? Og så faldt de over træstammer. Så alle træerne, de faldt. Så blev træerne sure, og de stoppede med at gro. Så der var næsten ikke noget ild derovre. Og så begyndte folk at kæmpe om ilden. Nej, ilden, den der var i luften, ikke også? Fordi træerne, så plantede de alle sammen træer. Men så stjal de fra hinanden, og så kom der borgerkrig. Det er rigtigt nok. Jeg var der selv. Det er jo alt sammen meget godt. Det ved jeg ikke, hvad har det med krigen i Irak at gøre? Det er jo ligesom med, at hvis det er, at alle de her krige, de bliver også stoppet på en eller anden måde, ikke også? Kan du se det? Så hvorfor skulle vi så ikke også skulle stoppe den her, hva'? Det lyder jo godt. Men er der ikke noget med, at du har en speciel dans? Jo, den kalder den kryptonisk fra Arabien. Som jeg faktisk godt, jeg har jo taget noget musik på derovre. Vil du vise den? Everything for you, Luna. Ulla Terkelsen. Tilbage til studiet.